Hey, hvad så folkens? Velkommen til den 20. december. I dag, har jeg lovet en lidt anderledes video. Vi har aldrig gjort det her før, så det bliver mega sprøjt. Men i dag, der skal vi simpelthen kigge på fyrværkeriet her. Både lidt fra sidste år, og så noget af det, vi har fået købt i år. Vi er overhovedet ikke færdige. Det her, det er slet ikke nok til nytår. Det er helt sikkert. Så ja, det kigger vi på, men allerførst skal vi have skrabt julekalenderen og åbnet pakken, og så kigger vi på det bagefter. Okay, jeg regner bare med, at vi starter med at skrabe den 20. her, simpelthen. Så let's do it. Ej, sikke der noget fint noget her. Hvad er der det, vi får? Er det en mistelten? Okay, folkens, vi fik simpelthen en mistelten i dag. Det vil sige, at vi har nu 2 mistelten i alt. Ja, yeah! Ej, i hvert fald, det var det for skrabe julekalenderen. Så skal vi over og åbne vores pakke her. Og jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg åbner lige den chipspose her, og så kan vi lige guffe lidt af dem også. Saltet Lays. Prøv at høre, det gider jeg ikke spise. Det gider jeg ikke spise, det her. I hvert fald, det var det, vi havde for julekalenderen og pakken. Nu går vi over til det helt andet. Okay, folkens. Det her, det er simpelthen over i den her afdeling her i højre side. Det er det eneste, I kan se lige nu. Her har vi den lille hjørne her. Det er nogle småtterier fra den nye pakke, vi har købt. Eller min mor har købt. Jeg har ikke rigtig været ude og købe noget krudt endnu. Men det her, det var et sortiment fra Bilka. Et lille sortiment. Der er også nogle raketter, men dem ser I lige om lidt. Men simpelthen, de her raketter har jeg købt et ret stort raketsortiment sidste år. Så ja, det er simpelthen de raketter, der er tilbage herfra. De her der er 9 raketter i alt. Og de er faktisk mega sprøde at se på, så ja. Så har vi en masse Fondershots. Vi har 2 Fondershots 20mm. Vi har 4 Fondershots 30mm. Det her er også en Fondershot 30mm. Så har vi en idelsøjle med 2 hyl her. Og en gletsjer, det er en en fontæne, og en den hedder Davao, også en fontæne. Og alt det, vi har fra sidste år, det er T. Hansen, men jeg køber ikke mere fra T. Hansen, så er det sagt. Men i hvert fald, så har vi også en ildstråle her, som er et bomberør. Den er også sprød nok. Og så torpedoen derovre, som bare er 300 hyl. Det får man noget dyrene af, men yes. Okay, her kan vi simpelthen se, her er nogle små romerlys 25 kugler og romerlys 15 kugler. Også fra det lille sortiment fra Vilka. Så har vi de her raketter her, der er 6 raketter i alt. Nogle små raketter, jeg har aldrig set dem før, så det bliver da spændende nok at prøve dem. Men de er små, så der er ikke særlig meget krudt i. Så har vi en lille fontæne her mere fra Vilka, og en fontæne mere fra Vilka, fontæne mere fra Vilka. Skrigehalsen hedder den, det er batteri i grønne og røde farver, så er der nok nogle hyl i også. Så har vi et sygt batteri her. Final Countdown. 9 skuds batteri. Det er sprøjt nok. Vi har et Multishot 56 skuds batteri. Også fra Vilka. Gråsten 16 mixet batteri. Eller hvad hedder det, skud. 25 skuds Casino. Og den her, den glæder jeg mig virkelig meget til. 21 skuds Bright Future. Jeg tror, at der er lidt vinkelbatteri i den. Så det bliver mega sprøjt. Herover her har vi et sygt bomberør med 5 skud. Det er nok ikke så syg, for I der er ikke ret meget krudt i, så... Men ja, et bomberør på 5 skud. Her har vi 3 raketter. Dem glæder jeg mig også til. Det er Diamond. Et stort sortiment af 3 forskellige raketter. Så det bliver mega sprøjt at få det fyret af. Men simpelthen, folkens. Det var altså det fyrværkeri, vi har her i part 1. Part 1. Det er stadig vores julekalender, det her. Men det er det fyrværkeri, vi har i første omgang. Der vil komme mere, og jeg laver en video, når vi får fat i mere. Så det håber jeg, I glæder jer til. Og så kommer der også nogle droneoptagelser fra, hvor der bliver fyret lidt krudt af sådan. Altså, hvor jeg flyver lidt på afstand. Jeg skal jo ikke skydes ned, vel? Men ja, det bliver mega sprødt. Nogle optagelser nytårsaften, tænker jeg også. Der skal jeg i byen også, så nogen vil se. Men ja, det bliver mega sprødt. Så jeg vil bare sige mange tak for, at I så med i den video her. Det var en sprød video, og husk da lige at smide et like, hvis I kunne lide den, og hvis I vil se mere fyrværkeri. Og glem ikke
og subscribe til min kanal, fordi det betyder fandme meget for mig. Og ellers så ses vi i morgen. Morgen.